Altså, vagterne består af typisk 4 timer. Det kan jo selvfølgelig, hvis man er 2, og man gerne vil dele den op, så kan man godt gøre det, men man binder sig for 4 timer. Det gik i landstævnet. Det kommer også tættere og tættere på. Der er lige små 14 dage, til det hele går løs. Og til sådan en kæmpe event, så skal der jo altså også bruges en masse frivillige hænder for at kunne sørge for, at det hele det kan løbe rundt. Og det er mange af foreningerne i Sydfynske, der skal støtte op og give en hånd med. Blandt andet Ollerup Skærninge Gymnastikforening, hvor du, Jakob Hansen, kommer fra. Velkommen til dig. Tak skal du have. Og Jakob, det er jo fordi, I skal selvfølgelig også I skal opstille med nogle folk til landstævnet, for at det netop kan lade sig gøre. Og nu kommer vi tættere og tættere på, og der er stadig mulighed for at kunne melde sig til at være frivillig igennem jeres forening. Ja, det kan man. Vi mangler stadigvæk nogle frivillige, fordi vi har 100 vagter, som skal fordeles på nogle dagvagter, nattevagter, aftenvagter og nogle morgenmadsvagter. Og det er vel, hvad skal jeg sige, 50 mennesker, vi skal bruge måske, for at sige, og så kan man tage 2 vagter hver. Og vi mangler altså stadigvæk 27 til dagvagter og 10 til aften-nattevagter. Så vi kunne godt bruge nogle af foreningens medlemmer eller forældre, alle, til at komme og hjælpe til. Og netop det her med, som du siger, det er jo både morgenvagter, det er dagsvagter, aftenvagter, nattevagter. Det er jo ikke sådan, at man forventer, at de så kommer og hjælper til en hel dag. Altså man kan godt, hvordan det lige passer ind i ens schema, hvis man nu også har arbejdet, for eksempel. Ja, selvfølgelig. Altså vagterne består af typisk 4 timer. Det kan jo selvfølgelig, hvis man er 2, og man gerne vil dele den op, så kan man godt gøre det. Men man binder sig for 4 timer. Og så er der jo også, hvis nu man møder lidt senere på formiddagen, så kan man møde ind 17:45 i Vester Skærningehallen. Så kan man være med til at lave morgenmadspor. Og sørge for, at folk lige kommer ind. Vi skal jo have over 400 mennesker boende på Vester Skærninge skole, så der skal lige være lidt styr på det der. Men er det primært ude i Vester Skærninge, at jeres medlemmer kommer til at skulle arbejde, eller kan det også godt være, at de bliver sendt til Ollerup eller til Svendborg og skulle have nogle arbejdsopgaver derinde også? Nej, det er kun i Vester Skærninge. Vester Skærninge skole og Vester Skærninge hallen. Og så, ja, så de bliver ikke sendt rundt i hele kommunen. Så, nej. Og hvordan i forhold til nu, landstævnet, det er jo en hel uge, altså starter jo mandag, men sådan officielt om onsdagen, altså er det alle dage, at I ligesom skal bruge folk, eller er I ligesom delt ind, I har mest i starten, eller er det mest i slutningen, eller er det over hele linjen, ja? Nej, det er fra onsdag til søndag afgang, hvor man skal have et farvelhold, og sørge for, at folk lige får deres ting og sager med. Vi har ikke noget med oprydning og sådan noget at gøre. Altså, vi har ikke noget med at skulle gøre rent. Det gør personalet. Og så er der jo også en lille gevinst ved at hjælpe til, jo. Ja, for den her gevinst, den tænker jeg, vi snakker videre om lige på den anden side af Justin Wellington og Small Jam med Aiko. En tirsdag eftermiddag, hvor jeg lige nu har besøg i studiet af Jakob Hansen ude fra Ollerup Skærninge Gymnastikforening. Og Jakob, det er jo fordi, I skal også stille med nogle frivillige til DG Landstævnet, som jo venter lige her rundt om hjørnet små 14 dage. Og der er stadigvæk nogle frivillige hænder, der mangler. Og der er jo en gevinst, hvis man også melder sig som frivillig ude i jeres forening. Ja, helt sikkert. Det er jo, at man får jo en t-shirt og en adgangsbillet til 2 VIP-områder, som er ude på det store plads, og så ned i Krøyers Have, hvor der vil være lidt at drikke og let bespisning, og man kan altid lige gå derind og slappe af, hvis det er, man er i byen, og lige sige hej. Så det er jo super fedt. Jeg har været med til det for år tilbage, da det var der sidst, og det er så hyggeligt. Ja, fordi måske lidt mere omkring det her med at være frivillig, altså nu, det der med at være frivillig, hvad giver det? Jamen altså, det giver jo en økonomisk støtte til vores forening. Vi har jo nogle håndboldhold, som kræver lidt dyre trænere, blandt andet. Alle trænere kræver lønninger, og det er lige meget, om det er håndbold eller svømning, eller hvad det er. Og så plejer vi at holde et par fester, som er en kæmpe succes. Det har vi så ikke kunnet i sidste år, på grund af corona. Så derfor så har vi sådan er lidt trængt økonomisk, må vi godt sige. Vi er en velkonsolideret forening, men vi har ikke overskud i år i hvert fald.
Men et er selvfølgelig, som du siger, til selve foreningen, men jeg tænker også som privatperson, altså det med, at man kommer til at kunne møde foreningens medlemmer på en anden måde, og få skabt en anden form for sammenhold også på kryds og tværs af de forskellige sportsgrene og familier osv. Det er jo også det med at være frivillig, det kan. Lige nøjagtigt. Det er altid dejligt, hvis vi kan hjælpes om tingene. Det hele er meget nemmere, hvis man skal lave 2 timers arbejde i stedet for 20 timers arbejde. Ikke? Og så tage det med til, så, ja, som en dejlig ting i foreningslivet, der er støttet op omkring sit lokalområde. Vi har fået en helt ny, fantastisk, kafeteriebestyr. Så vi har et rigtig godt miljø derovre. Og så, ja, hjælp med lidt frivillig hjælp til vores forening. Og hvis man nu hører det her og tænker, hov, jeg kan jo godt hjælpe til det nu der, altså, hvordan er det så, man bliver frivillig til landstævnet ved gennem jer? Så kan man jo, enten ringe til mig, eller også til Jette Kjellerup, som er bogholder i vores forening, men også som er primus motor og togholder for alle de her frivillige. Og det er selvfølgelig et nummer, som vi også nok skal lægge op på vores sociale medier, når nu det her indslag det kommer op lidt senere. Men vi kan også lige nævne det, altså Jettes nummer, det er jo 30 48 18 12. Og så er det bare med at ringe til Jette der, hvis man tænker, jeg har måske 2 timer, måske 4 timer, måske har en hel dag, jeg kan hjælpe til. Så er det altså bare med at tage kontakt. Ja, vi er modtagelige over for alt. Og Jakob, så vil jeg sige tak, fordi du lavede vejen forbi, og så må I have rigtig godt. Det giver landstævne også ude hos jer i Aalrup Skærning. Tak skal du have, og lige mod. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.